Halløj, I kære os med noget rent solskin. Og jeg vil egentlig bare komme med en kort video nu her i forbindelse med vores udrensning. Men også lidt i hele taget. Og det kommer lidt ind omkring vægttab igen, fordi man hører meget om, at man ikke skal spise så meget frugt, fordi man kan tage på af, kan tage på af frugt og alt det her sukker, der er i frugt og alt det her, ikke? Og jeg kan jo se det på mig selv igen. Jeg har tabt mig igen nu her, og jeg har ikke lavet andet end at spise frugt fra morgen til aften. Og der er selvfølgelig nogen, der så også mener, at jamen, det er fordi, du ikke får tilstrækkelige kalorier. Og jeg tror til morgenmad, jeg tror, jeg juicede omkring 20 appelsiner eller sådan noget der. Så det er intet med manglen på kalorier at gøre. Og for mig har jeg også fået afvist eller afkræftet hele den teori. For som jeg omkring i min anden vægttabsfilm, der under min depression, eller optag til min depression, der tog jeg lige pludselig, kan man sige, fra det ene halvår til det andet, tog jeg 20 kilo på, uden at ændre min kost. Men det var fordi, at min kost lige pludselig tjente en formål, jeg brugte maden til at undertrykke masse ting i mig selv, og lige pludselig svulmede jeg op. Så men hvis vi rent, kan man sige, næringsmæssigt kigger på det, så er det, når vi blander fedt og sukker. Det er der, at det ligesom, sukkeret bliver så lang tid i vores blod, så kroppen den begynder at, kunne sige, at lagre det som fedt. Så det er i langt højere grad tilfældet, ikke? Og jeg har tabt mig nu her lidt igen, jeg ved ikke hvor meget. Jeg er ikke sådan en type, der hopper så meget på en vægt, og jeg kommer helt sikkert til at tabe mig endnu mere i forbindelsen med vandfasten. Men jeg ved, at vægttab er en meget, meget god ting i forbindelse med udrensning. Fordi som sagt, i vores fedtvæv, alle vores gifter forsidder, så for mig at smide fedtvævet, og så bagefter at opbygge et sundere legeme med et, kan man sige, et renere fedtvæv, kan man et eller andet sted sige, er for mig en del af min detox. Så det er overhovedet ikke noget, der bekymrer mig, og hvad folk de tænker, det bekymrer mig lige så lidt. Men jeg hører bare, lige inden vi gik i gang med det her, der så jeg også på nettet en eller anden annonce, at man kunne betale 129 kroner et eller andet sted, og så ville de hjælpe en, fortælle en, hvad man skulle spise, og sådan noget, assistere en igennem nettet, og så kunne man på en måned tabe op til 4 kilo. Jeg tænkte sådan lidt tab op til 4 kilo. Jeg ved, Freja, hun har, nu her på de første 12 dage eller sådan noget, har hun tabt cirka 4 kilo. Og det er ved at spise så meget, ved at spise så mæt hele tiden. Og det er, jeg ved ikke, men man kan sige, fyre har typisk også, eller mænd, drenge, har typisk lettere ved at smide kilo end kvinder har. Så det her, det viser bare, hvor simpelt det er. Og det handler selvfølgelig også om, at kroppen den smider de her ting, fordi den netop ved, hvad der skal gøres. Den ved, hvor der skal gøres rent henne. Så jeg kan stærkt anbefale, hvis det er, at du er fortvivlet om, hvorfor du ikke kan tabe dig, og du motionerer, og du spiser dig magert kød og ris og kartofler og hvad ved jeg. Gå raw eller så meget frugt som muligt, og spis så meget, du har lyst til. Da jeg gik raw første gang, tabte jeg 13 kilo på en måned, og jeg spiste, altså da jeg spiste, jeg er også for undertrykket en masse ting, for i form af detox, kan man tænke, hvad jeg spiste, hvor jeg stoppede hovedet hele tiden med bananer og dadler og raw kage og alle mulige ting. Og alligevel så tabte jeg 13 kilo på en måned. Så det er så simpelt at tabe sig. Men husk, det er ikke altid lige let at være simpel. Men at leve simpelt, så skal din krop nok få dig tilbage, back in shape. Og man kan sige selvfølgelig, hvis det er, at du lever sådan her, men du stadig har vanskeligheder med at tabe dig, så kan det være, at du har problemer med nogle af dine kirtler. Overordnet kan man sige, kan det være din hypofyse, som styrer nogle af dine kirtler, men ellers så primært har vi binyren, og vi har skjoldbruskkirtlen. Binyren, der producerer kortisol, og uden at komme så langt ind i det, men det er i hvert fald en ting, der sker på baggrund af, at folk de overstimulerer deres binyre hele tiden med kaffe og alkohol og smøger, men også stress i det hele taget. Stimulanser af enhver art gør, at vi overproducerer eller overstimulerer vores binyre, og derfor så er den ikke særlig god til at producere kortisol. Og kortisol er noget, vi bruger til at regulere vores sukkerforbrænding. Så hvis vores sukker ikke bliver forbrændt ordentligt, ja, så bliver det lang tid i blodet, og så er det bliver lagret som fedt. Så det kunne være en ting, men en anden ting, vores binyre også gør, det er, at den regulerer vores skjoldbruskkirtel, og vores skjoldbruskkirtel er lige så vigtig i form
med hensyn til vores forbrænding. Så jeg kan stærkt anbefale også at teste dig selv med hensyn til, om din skjoldbruskkirtel den fungerer ordentligt. Det kan du, fordi den samtidig også regulerer vores temperatur, så du kan se. En måde, man kan se det på, det er ved, at du tager din temperatur hver morgen, og du ser, hvis den ligger under 37, så kan det være, der er noget i vejen der. Men der kan være mange, uden at komme for langt, meget omkring alle de her tekniske ting nu. Det kan også være jodmangel, som er den mest klassiske og den mest kendte årsag til, at der kan være noget i vejen med vores skjoldbruskkirtel. Jeg vil ikke overdrive det med indtagelsen af jod, men jeg vil få måske meget tang ind i min kost. Måske lidt jodtilskud, det er ikke noget, jeg gør, men jeg vil primært få det igennem den vej. Så, og man kan sige, en anden ting, der også kan være dårligt for vores skjoldbruskkirtel, er, hvis vi har for meget østrogen, og det kan selvfølgelig være i forbindelse med alt muligt plastikflasker og hvad ved jeg. Men også vores egen, og her igen er det så vigtigt, at vi har en ren lever. For leveren er med til at regulere produktionen af de her hormoner. Så vær god ved din lever, rens din lever, og man vil gøre det via et leverflush for eksempel, eller hvad måske den mest naturlige vej at gøre det på, det er at indtage nogle af de her bitre urter, som for eksempel mælkebøtter og alle de her ting, og drikke en masse vand for at få skyld din lever godt og grundigt igennem, så jo renere krop du har, des bedre helbred vil du have, og det vil din krop dermed afspejle. Så lev naturligt, lev rent, slip nogle ting, rens ud, og led ikke efter et magic fix, en magisk pille, der skal fikse noget som helst. Kig efter årsagen til, at du er der, hvor du er. Der er en årsag til, at du har de helbredsudfordringer, du har. Så det er fortsat i samme spor, som du allerede er, og regne med, at en eller anden pille, en eller anden urt, en eller anden kosttilskud, en eller anden ting, skal fikse dig og tage dig fra der, hvor du er nu, tror jeg er en smule naivt. Men det skulle egentlig handle om, hvor let det er, og hvor simpelt det er at tabe sig med frugt. Og hvis det ikke er lige til, eller hvis det ikke er tilfældet, så kunne det være, at du skulle kigge på nogle af dine kirtler, der regulerer din forbrænding, og måske din lever. Så hvis du lang tid har døjet med, at du ikke kunne tabe dig, så er jeg her for at fortælle dig, at det er noget så simpelt. Og det handler bare om at gå vejen og leve rent, rense ud og undgå for meget stress og holde dig indenfor. Man siger, tal sandt. Gå med din egen vej, og det vil helt sikkert afholde dig fra en masse stresssituationer og afholde dig fra at ty til en masse stimulanser. For at få dig væk fra nuet, væk fra dig selv, væk fra den situation, du har bragt dig selv i. Og du vil se, at livet vil blive så meget mere simpelt, og det vil blive så meget lettere at leve simpelt. Og du vil inden for 0,9 muligvis have den krop, som du altid har stræbt efter, drømt om eller ønsket dig. Håber du bruger det til et eller andet, og håber du har det rigtig fedt der, hvor du er. Og vi ses snart. Fred være med dig.